Her har vi så verdens mest intelligente græsslåmaskine. Den burde alle have. Den kan lave rigtig flotte firkanter. Sådan. Ja, vi går også lidt den her vej. Og hvad gør vi så? Ej, nu skal vi stoppe her. Og så skal vi den vej. Det er perfekte firkanter, du kan få i din have. Bare lige husk at flytte den hver morgen, når du står op. Så tager vi lige en tur til. Nu skal vi også herover. Det er jo som at se Le Mans. Det er en fantastisk maskine, den der. Den er nok færdig til næste år. Så bliver vi på den måde. Så fik den lige et par ture rundt.